grupper, som skal prøve at forhindre nogen i at gå ud og stemme. Jeg tror ikke, det lykkes. Altså, det er ikke den, der bliver udslagsgivende for valgdeltagelsens procent, eller hvad man nu skal sige. Og jeg tænker, måske skal vi lade være at bruge kræfter på dem overhovedet, eller fokusere kræfterne på det, vi gerne vil, i stedet for at i virkeligheden give dem mere opmærksomhed. Man kan også sige, det er jo før, at Hizb ut-Tahrir brød igennem lydmuren offentligt, der var valgdeltagelsen også lav blandt etniske minoriteter, det samme med diverse andre salafistiske grupper osv. Nogle af de forslag, I kom med, de er jo sådan ret old school, ikke? Altså sådan debatter på Hovedbiblioteket og Bremen og en pjece på forskellige sprog osv. osv. Nu tænker jeg, noget af det, som blandt andet kendetegnede Obama har gjort alle danske politikere lige pludselig til USA for at se, hvordan han kører sin kampagne. Det er nogle af de ting, som Kasper nævner, ikke? Politisk marketing, som gør, at man får fat i blandt andet de unge vælgere. Så Kasper, hvis du skulle give nogle råd til Nidal og Yasser, nu siger Nidal, at han har alt muligt andet på bedring, han vil bare ikke afsløre det, men det er rigtig fedt. Det er jo sådan et rigtig fedt retorisk knæb, ikke? Men hvis nu du alligevel skulle give nogle råd, hvad vil du så sige? Jeg tror egentlig, at der er bruge nogle Facebook-kampagner, men igen tænk, vi skal have nogle fede billeder, vi skal have, at vi laver en konkurrence om at få lavet nogle gode Facebook, når jeg sådan har stemt, hvor jeg står der med, skal putte stemmesedlen ned i boksen, og det skal kommunen stå for at tage billeder, det bliver automatisk lagt op på kommunens hjemmeside, og det bliver delt med vedkommende selv, så det kan automatisk komme op. Så vi kan lave nogle ting i forhold til Facebook, som jeg tror vil være rigtig, rigtig spændende. Det gælder om igen at se, hvor mange laver små konkurrencer, som går på, hvor mange kan se dine opslag, og hvor er der nogen, der kan lave en sjov video, kan vi få noget til at gå viralt. Jeg tror, at de kreative kræfter, der er i indvandrermiljøet, kan jo de ting der. Altså, så det er bare mere at få dem udnyttet og få skabt opmærksomhed op, og måske også det der konkurrenceelement om, hvor mange kan man bringe ned, eller hvor mange likes kan man få, eller hvor mange gange kan min sjove video blive delt, når jeg putter min stemme ned i stemmeboksen, eller hvad det ellers kan være. Jeg tror, det kan være rigtig spændende, fordi det er nogle miljøer, som kan være meget svære at nå med det der gammeldags vælgermøde. Altså, den er jo lidt død, så vi er nødt til at tænke anderledes. Og så tror jeg også, vi skal være villige til måske at se, at vi smider de der sten, kan man sige, direkte. Altså hvis du trækker ud af CPR-registeret, så kan du sådan set jo tage alle de unges navne, og så kan man jo begynde at smide sten der, hvor valgdeltagelsen er lav, og du kan komme steder, som ikke er på Facebook, ikke er på Twitter, men netop komme ud måske næste trin, som kan være så vigtigt. Vi lavede også små konkurrencer det var nogle jyske kommuner, Slagelse Kommune også med, som gik på indskolingen, som gik på, at eleverne kunne aflevere en tegning om deres stemme på valgdagen. Det så går så 0. til 3. klasse. De skulle aflevere tegningen på valgstedet, og ideen var selvfølgelig ikke, at de skulle stemme børnene der, men de tog jo nok deres forældre med. Og så lige pludselig så var ideen jo egentlig at nudge børnene, som du siger før, for at få de forældrene til at stemme. Så tænk lidt utraditionelt, måske bruge børnene lidt til at få mor og far til at komme ned og stemme. Og igen, det er jo ikke noget, man skal gøre nødvendigvis noget nydansk ud af, men netop det er noget, som vi alle sammen kunne synes var sjovt at have en effekt på. Ja, så du kunne sætte dine elever på Glostrup skole til at tegne en lokal byrådskandidat? Det kan godt være, nu har jeg også fået masser af idéer, som jeg ikke vil afsløre endnu. Man skulle tro, der var penge her for etniske minoriteter til at stemme. Nej, jeg synes, det er rigtig godt med så mange idéer, som kan øge valgdeltagelsen og er ret så simple. Og det er fantastisk. Men jeg tænker, det ændrer stadigvæk ikke ved, at der er totalt mange på politisk bevidsthed omkring betydningen af dette i det demokratiske fællesskab osv. Og der tænker jeg, at opgaven er lidt større, end vi forhåbentlig også er en del af valgdeltagelsen. Nidal? Jamen altså, man skal ikke være i tvivl om, at vi føler, at vi har et vigtigt ansvar på det her område, og det rækker langt ud over minoriteten også. Vi havde jo tidligere på året inviteret Zach Exley, som er seniorrådgiver på Bernie Sanders kampagne, til at komme tur ind på Christiansborg, og vi inviterede alle politiske partier, alle kommunikationsbureauer, alle som arbejder med valgdeltagelse og politiske budskaber, for at møde manden, der mobiliserede over 100.000 frivillige i USA, skabt over 8 millioner direkte 80 millioner direkte relationer mellem frivillige og mulige vælgere, og hvordan man gør det både gennem digitale og offline
systemer, og du var der desværre ikke, men du vil helt sikkert også have blevet klogere på, hvordan man kan gøre det her. Og det er ikke fordi, at vi kan nå at gøre det til den her gang, for det kræver en god planlægning. Men vi har givet det videre til de politiske partier, ikke først og fremmest, men vi gør det her som en pilot på lige at undersøge, hvordan kan vi arbejde med valgdeltagelse i minoriteten. Og så er målet altså Folketingsvalget 2020, hvor vi regner med at kan skabe en seriøs impact og gøre en ordentlig forskel. Jeg ved, at sit fagforbund som 3F, de hyrede jo nogen til at ringe rundt til deres medlemmer ved sidste kommunalvalg, for simpelthen at opfordre dem til at stemme, fordi de kunne se, at stemmeprocenten var så lav blandt deres medlemmer, så forklarede de sådan, jamen, I er nødt til at stemme, hvis I vil gøre en forskel. Så måske man kunne gøre noget af det samme her, men Kasper, du nævnte noget med, at etniske minoriteter ikke nødvendigvis kommer til de her traditionelle valgdebatter. Jeg kan huske ved sidste kommunalvalg, der var sådan et kæmpe arrangement på Nørrebro i Korsgadehallen, hvor jeg bor, hvor jeg kiggede forbi, og så sad der bare 1000 mennesker, og de var stort set alle sammen hvide, midt på Indre Nørrebro, og snakkede om, hvordan får man en højere valgdeltagelse blandt etniske minoriteter. Så snakker om etniske minoriteter og valgdeltagelse, men de etniske minoriteter var der ikke selv, så vi var nødt til at gøre noget andet. Hvad skal vi gøre? Jeg så har vel også ret i, at noget af det handler jo også om, at man skal se, hvorfor det er vigtigt. Det er jo noget, I valgforskere går meget op i, at vi kan se, at borgerpligten ved at stemme er meget høj i Danmark i forhold til mange andre lande. Og den mangler måske blandt nogle etniske minoriteter. Ja, det gør den jo, men det er også jeg tror igen, jeg vil gerne tilbage til, at hvis man bliver så at sige får det med fra mor og far af, så vil man sådan set fortsætte med at stemme og se det som en tunnel af reaktioner. Så vil man sætte sig ind i politik, og man vil tvinge politikerne til at være... Så jeg ser lidt, at valgdeltagelsen nogle gange kan godt komme før interessen. Altså hvis du skal begynde at sige, at du skal have en vis interesse og viden om politik før du må stemme, så synes jeg, at vi bare er på vej ned ad en helt forkert bane. Altså vi stemmer alle sammen, kan man sige, på de præmisser vi har, og så sætter vi os forhåbentlig ind til det niveau, vi synes er vigtigt. Altså så jeg er ikke så bange for det der med, at vi får godsøjne nogen, der ikke interesserer sig særlig meget om politik. De er jo lige så meget medborgere som alle os andre. Så jeg synes, at vi skal tænke i og tænke noget socialt. Det her med, at som dansk er det helt normalt at tage sine børn med ned og stemme. Altså selvom det er ikke børn, der stemmer, men dem har man med ned for at vise dem det med at stemme. I forbindelse med skolevalg er der jo, desværre var der rigtig mange af de indvandrerskoler, som ikke var med i skolevalg, måske også fordi de har nogle andre udfordringer, som kan så være svært at se og skal få ressourcer til skolevalg. Men skolevalg er også en super god idé, netop til at afmystificere det her med at stemme. Det er ikke noget, som er forbeholdt det få. Det er noget, som man gør i et demokrati, og det tror jeg er nogle af de ting, som forhåbentlig også vil se en effekt af fremad, at hvis vi kan allerede afmystificere blandt de nydanske kandidater, når de er 16 år, ikke, så forhåbentlig så når det er 18, så er det kryds ikke så svært. Altså Zachman, hvad siger du til det? Langt hen ad vejen er jeg meget enig, og jeg synes heller ikke, man behøver at stille som hinandens modsætninger, det der med at øge bevidstheden, og man skal være bevidst om, eller have den her kritisk bevidsthed osv. Og det behøver ikke udelukke, eller blive stillet op som modsætning til. Det kan også være et mål i sig selv at øge valgdeltagelsen. Men når det er sagt, jeg synes også, det er ret skræmmende, når man så hører i forbindelse med skolevalg, som i øvrigt er fantastisk arrangement, apropos det her med opdrag til demokratisk dannelse og demokratisk kultur og forståelse for, hvad en del af demokratisk fællesskab osv. Men det er så der, hvor der på en eller anden måde lige skal en kortslutning i vores tilgang. Måske er det blandt andet på skoler med mange tosprogede børn, at der er endnu mere behov for, man arbejder med det her demokratisk dannelse, og at det nærmest er obligatorisk og skulle være en pligt, at man gør det i virkeligheden, ikke? Men hvis der er opstået en kultur, eller rettere sagt måske misforstået kultur omkring, det alligevel ikke nytter noget. Det er der, hvor kortslutningen sker i virkeligheden, og det er der, hvor vi, hvad er det? Hvor er det, vi er på vej hen til? Jeg synes, det er det, der, ja, så har man sammen opgivet allerede der, tænker jeg. Og det er jo det, som Kasper Møller han nævnte i sin intro i forhold til, kan man fra politisk hold gøre mere for at højne valgdeltagelsen, hvor jeg sagde, ja, vi kan fokusere på de vælgergrupper, som ikke stemmer, i stedet for at gøre det bredt. Og når det gælder etniske minoriteter, så kan vi se, at valgdeltagelsen er allerlavest i de udsatte boligområder, hvor der kan være en tendens til, at der er en modborgerskabsfortælling om, at jeg ikke er anerkendt som ligeværdig medborger. Det nytter ikke noget at stemme, så måske man kan gøre mere der. Der er nogle spørgsmål fra salen, som vi skal have plads til, og nu snakkede vi om repræsentation og repræsentation af
politikere, som man kan genkende sig selv i. Der sidder en lokalpolitiker her, som har viftet med hånden i noget tid. Hvis du kan rejse dig op, så de andre kan høre de spørgsmål, og hvis det er for lavt, så skal jeg nok gentage det. Jeg er regionspolitiker, ikke lokalpolitiker. Regionspolitiker? Ja. Jeg synes, udfordringen er, at når jeg er ude og snakke med lokalforeninger, eller i moskéerne, eller i kulturforeningerne, der er det sådan, jamen der er jo ikke noget parti, der repræsenterer os. Så hvorfor skulle vi stemme? Det siger jeg, jamen det her, du kan jo gå hen og bruge din stemme. Du kan bare stemme blankt. Du kan bare vise, at du har stemt, men du har ikke taget stilling til, hvilket parti du vil stemme på. Så bare stem i den første omgang. Så kan vi se i statistikken, valgdeltagelsen er steget blandt minoritetsborgere. Og så er det altid godt for en politiker som mig at bruge DF som skræmmebillede. Hvis I ikke stemmer, så kommer DF og får mere magt. Og så hjælper det nogle gange. Men hvis Zenia Stampe var i Vestegn, så havde hun fået alle indvandrerstemmerne. Og det jeg sådan lidt er at bekymret for, det er den enkelte person, man stemmer på, og ikke partiet. Fordi radikal, minoritetsborgerne kan godt lide radikal. Socialdemokraterne, dem kan man ikke lide, fordi Mette Frederiksen danser lidt for meget med DF'er. Men så ser man kun på de enkelte individer oppe i toppen, men ser ikke partiet som et helhed. Så det vigtigste, det er besøg hjemme, familie- og minoritetsbesøg i foreningerne. Jeg var meget i en somalisk forening, blev inviteret derover, og jeg skulle fortælle lidt om, hvorfor det er vigtigt at stemme og det. Jeg kommer ind i deres klubhus, og så kan jeg se, der er 200 mænd, og de sidder, der er sådan nogle borde, og så er der 4, der sidder og spiller en eller anden, og så er der 10 rundt om, som kommenterer spillet. Må jeg lige afbryde dig? Kan alle høre det her? Fordi ellers så kan du låne min mikrofon? Jeg tror, de hører mig. Okay. Ja. Og så gik jeg lidt nærmere til, hvad fanden er det? Er det hasardspil,